usundt forhold, og jeg ved ikke engang, hvem der er værst. Det kan godt gøre ondt at miste et venskab. Hej venner, og velkommen til den her Gør dig klar med mig. Lige om lidt, der skal jeg hente Guffe, og så skal vi hjem til mig, og så skal vi se en video, hun er med i. Jeg har været syg i går og i forgårs. Jeg har bare ligget i 2 dage og har feber og været mega snottet. Mens jeg har været syg, så har jeg fundet det mest underlige program, eller det er ikke jo, det er mega underligt. Det er en reality-serie om ham der rapperen Blueface og hans kæreste Chrisean, og der er sådan forhold og liv, og det måden de opfører sig på og lever på, er over for hinanden på. Det er bare sindssygt giftigt på alle mulige måder. Virkelig et usundt forhold, og jeg ved ikke engang, hvem der er værst. Og det fik mig bare til at tænke på, at er det vigtigt, at man omgiver sig selv med gode mennesker og mennesker, der giver en energi og der ønsker det bedste for en. Der er bare nogle mennesker, som suger ens energi. Det kan faktisk også godt være mennesker, som ikke engang er dårlige mennesker, men man matcher bare forkert med dem. Jeg tror også bare rigtig meget, at i den her kultur, vi har nu, der er mange mennesker, der er sammen bare for at være sammen. Og når så er de venner, så bliver jeg også lige venner med dem. Hvor jeg nogle gange tænker sådan, kender jeg overhovedet hinanden? Er jeg overhovedet interesseret i hinanden? Jeg har faktisk haft rigtig mange veninder. Hvordan er jeg overhovedet kommet ind på den her snak? Det kan godt gøre ondt at miste et venskab. Jeg har engang mistet en veninde, så var mega uenige, og så fra den ene dag til den anden, så stoppede vi med at snakke. Og det gjorde ondt på det tidspunkt, og nu kan jeg godt se, okay, det var for det bedste, og der var også mange ting, som ikke fungerede i vores venskab. Og sådan tror jeg bare, at hele livet kommer til at være, fordi det ikke var det, der var meningen for en alligevel. Hvad var det, jeg kom fra? Hvis man kigger tilbage sådan 2 år i sit liv, og ligesom tænker, okay, det gav faktisk mega god mening, at jeg stoppede med at snakke med hende her eller ham her. Fordi prøv at se, hvad der er sket 2 år efter. Nogle gange så tænker jeg, hvad fanden har jeg snakket om? Nu vil jeg have en Guffe, og så vil jeg bare sige tak, fordi I så med, og vi ses i min næste video, og glædelig jul. Ses!